Velkommen til en dejlig vinkelbygget familievilla i Klokkerholm. Det er en gulstensvilla med eternittag og tilbygget i 1980 med rigtig dejlig udhusplads med muret garage og stort hobbyrum samt redskabsrum og dobbelt carport. Indretning med forgang. Flot nyt stort og skønt køkken med spiseplads. Og i åben miljø med den gode lyse vinkelstue. Samt stort godt soveværelse. I soveafdelingen er der tre gode børneværelser. Samt flot badeværelse i lyse farver og brusenisje. Fantastisk lukket have og delvist overdækket terrassemiljø. Med hyggeligt rindende vand og havebassin. Kontakt Vestergaard Bolig for en fremvisning.